Privatleasing. Lige nu kan du privatlease en Civic eller Civic Tourer fra kun 2.995 om måneden med blot 2.995 kroner i udbetaling. Vil du hellere købe, så har vi også en løsning. Lige nu får du en Honda Civic fra kun 199.500 kroner, inklusiv en udstyrspakke uden mere pris. Hør meget mere om de aktuelle Honda-tilbud hos de nærmeste Honda-forhandlere. Goddag, hvad skulle det være? Ja, jeg vil gerne se på en fagforening og en A-kasse. Og jeg er frygtelig i tvivl, for jeg synes, der er så mange at vælge mellem. Ja, vi har et stort udvalg. For eksempel kan du få 3F eller Dansk Metal til 1.000 kroner om måneden, eller HK og FOA til 800 kroner. Det er godt nok mange penge. Har I ikke noget, der er billigere? Jo, jeg skulle netop til at vise dig det faglige hus. Det koster kun 531 kroner, så der er jo virkelig noget at spare. Men så betaler du altså heller ikke til politiske partier eller andre udenomsting, så hvis det ikke er vigtigt for dig... Nej, jeg vil bare gerne have en fagforening og en A-kasse, der hjælper mig, når jeg har brug for det. Jamen, så er det jo lige til. Værsgo, et stykke medlemskab af det faglige hus. Vil du også være medlem af Danmarks billigste fagforening med A-kasse for alle og være sikret fuld dækning, når du har brug for det? Så tjek det faglige hus på din PC eller mobil. Eller send en sms med beskeden billigst til 1231, så kontakter vi dig. Det koster kun almindelig sms-takst. Lige nu er de 3 første måneder i fagforeningen gratis, hvis du også melder dig ind i A-kassen. Det faglige hus. Ikke bare billigst i dag, også billigst i morgen. Vivus.dk har en gave til dig. Du kan for eksempel låne 4.000 kroner og kun betale 4.000 kroner tilbage. Ansøg online og få svar med det samme. Vivus.dk. Penge på din måde. Hvert 14. minut sker et indbrud i en villa eller lejlighed et sted i Danmark. Verisure har hjulpet familier med at øge deres tryghed med smarte privatalarmer i mere end 25 år. Hvor alarmoperatører agerer inden for 20 sekunder, hvis noget skulle ske. Kontakt os på 80 20 50 50. Verisure. En del af Securitas Direct. Rema 1000 gør det let at handle billigt. I denne uge har vi for eksempel Bouvet Ketchup. 1 kilo til kun 20 kroner. Rema 1000 meget mere discount. Hej, det er Søren Pape fra Det Konservative Folkeparti. Politikere skaber ikke arbejdspladser. Det gør virksomheder. Men det er politikere, der skal sikre, at virksomhederne har de bedst mulige vilkår, så de kan skabe arbejdspladser og vækst til Danmark. Derfor vil vi sænke erhvervsskatter og afgifter. Støt kampen for flere arbejdspladser sammen med mig. Har du husket det hele til sommerferien? Yep. Altså pas, Ja, penge, selvfølgelig. badetøj, Check. myggebalsam, Stacks til ungerne Ja. og FDM vejhjælp. SMS FDM til 1919 og få et salgsopkald om alle vejhjælpsprodukterne, der er for FDM-medlemmer og priserne. Er du ikke medlem af FDM, vil du også høre om FDM-medlemskabet til 620 kroner årligt og alle fordelene ved det. Altså FDM til 1919. Det koster kun trafiktakst, og så er der én ting mindre at styr på til sommerferien. Se mere på fdm.dk. Programmet præsenteres af VivoFit aktivitetstracker fra Garmin. Join the movement. Hvert et skridt tæller. 722, godmorgen. Godmorgen. Her er Cecilia, vi to